Folge. Jeg skal, så skal jeg bare spille et mega lortespil, som jeg ikke har prøvet før. Så jeg prøver det en gang, tror jeg. Og det er det. Luk røven. Det kender jeg godt. Ja, okay. Nå, motherfucker. Nu skal vi lige se her, og så gør min vision der. Nå. Så, du ved ikke, hvordan man spiller det. Jeg har haft det før. Jeg har gribe. Her har vi nogle gribe. Altså, de er så seje, ikke? Altså, nu skal vi ud og prøve en bane, altså. Altså. Min sko er ikke den. Nå. Min sko er ikke vandtætte. Nå, motherfucker. Nu skal vi her. Det er en fed grip, vi har her. Den er tyk. Den er tyk som en i helvede. Vi ses morgen. Ja, vi ses. Og her er YouTube. Det var ham, der hed Nilsson Bedste. Og det var ikke rigtig, hvad han sagde. Siger det bare. Altså Nils, hvis der er nogen af jer, der hedder Nils. Jeg vil ikke sove jer. Så... What? What the fuck? Jeg laver en YouTube-video. Han laver en YouTube-video. Motherfucker! Hvordan er det, du gør det der, Joe? What the... Hvordan får du til at...